Ham có. Hen. Cái rung à. Đúng rồi. Yankee lấy vậy nè. Vigo din her. Tak pernah gani ha. Abnoy yun. Abnoy ka, Vigo. So bad. I is so Is you so bad. Yung kilay, yung mataba, ipa-otro pa ganiya. Vigo, guwapo ka? Vigo. Guwapo ka, maat. Er du guapo? Guapo. Ej, kan I ikke huske? Hvad? Guapo. Kina du guwapo? Er du sej? Ja. Ih. Du er ikke sej, siger hun. Jo, du er. Du er. No? Er du klog? Ja. Jeg er også klog. Jeg er klog end dig. Ej. Er hun klog? Er han klog? Jeg er klog, men hun er ikke. Du er ikke god til matematik. Men jeg, Viggo, jeg er ikke så god til matematik. Matematik. Ikke matematik. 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 Hun siger, hun er ikke god til matematik. Nej, Viggo, du er ikke god til Matematik. Viggo, I sagde matematik. Nativ. Trætråden. Ej, du må ikke spørge mig, fordi jeg er ikke så god. Hvad med engelsk? Det er ikke huske. Viggo, er du Det god er dum? Det er med første, tredje Ikke lad mig. klasse. Viggo, er du god dum? No. No. English na lang siya. Er du Ero? Iro. Nej. Er du Iring? Nej. Hvad så? Du er mi. Dili ay, konsya ka nang. Og ved du, hvad du har? Sige Nej. git. Nej. Kanin. Du er ikke Kanin man ka. kanin. Jeg er ikke en kanin. Hey. Jo, du er. Nå, du er en monkey. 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 Nej, jeg er ikke en monkey, Viggo. Ja, du er. Nej, jeg er ikke monkey. Ja, du er. Nej. Ja. Er du... Er jeg sej? Nej. Ah. Jo, jeg er. Jo, Viggo. Du gør sådan. Er jeg sej? Hvem er sej? Mig og... Det er mig. Ej, Viggo, det er ikke dig. Mig, Vigo. Viggo, mig og hen. Mig. I gider ikke spille sammen med dig. Det var bare Hvem er guapo? Dig og Lars, tror jeg magulang na. guapo. Hvor er du? Smooth, sej. Smuk. Nej, sej. Er du godt? Sej. Det ved jeg ikke. Wow. Det ved jeg ikke. Naong. Jeg kan pige om Alam mo, nag-correct ito. Panagoy, yes, bata. Du er en lille snøjer. Og så må, fordi du kører cykel til dig. Jeg er hurtigere end dig. Hvad? Jeg er hurtigere end dig. Nej! Kør hurtigt, Viggo. Jeg er ikke god til at køre med cykel. Og ved du hvad? Du er en monkey. Ej, Viggo. Du er en snegle. Nej. Du kører cykel. Nej, fordi du kan ikke trylle. Det er kun mig, der kan trylle. Ej, Viggo. Så du er kanin. Viggo? Det er da faktisk hurtigere end... Viggo, du er. Så hvis Viggo? en kanin kan løbe hurtigere end dig. Selvfølgelig, Viggo. No. Una ni siya dagoy, ay. Jeg er bilen. Ja, det vil jeg godt. Den løber hurtigere end Lars. Øh, Det gør den. Ja. Og Søren. Ano? Øh, Ah, mag-sorry naman siyang papa. Viggo, hun spørger, hvorfor kalder du Søren? Hvorfor kalder din far Søren? Hvorfor kalder du Concern. far? Fordi det er dårlige ord. Dårlig og... No. Søren lyder bedre. Viggo, se. Nobody but you. Kingkoy. Nobody, det er bare
Nobody pa. Bugoy man ka, oy. Cute. Ano bu... Nobody. Unsa gina? Fight? Cute. Fight? No, you cute. Ay! Wala, kisa tong tingog. Oh, umbang ko. Ow! Ano ko? Pwede. Gently. Tama na, 5 minutes na. Igen. Ay, Vigo. Ay, Vigo. Niyog ang... Nala, ang dagoy.